Mine damer og herrer, I skal nu høre historien om julen. En gang for længe siden, i et fjernt land, ja, der var der pludselig en dag på himlen en engel, der trådte frem. Englen havde bud direkte mod den skønne og smukke Maria. Og englen sagde: Frygt ej, du vil føde en frelser. Til det svarede Maria: Ja, det er sandt. Hvorefter englen sagde: Ja da. Og så sagde Maria: Okay, det vil jeg glæde mig til. Og derpå drog englen tilbage til Gud. Nu skete der det, at 9 måneder senere udgik der et kæmpe bud fra det romerske kejservælde. Augustus i Rom, han forlangte, at hver drog til sin by for at lade familien tælle. Og nu måtte Josef sammen med Maria, og i dag havde de lige glemt æslet, vandre afsted. Nej, hvor de vandrede. De vandrede over bjerge og sletter. De vandrede mod byen Bethlehem. Og hun var svanger, og hun skulle føde. Men der var ingen sted at finde. Ja, der stod pludselig en kromutter foran dem. Og da sagde Josef: Goddag, kromutter. Og til det svarede kromutteren: Goddag, fremmede. Hvorefter Josef sagde: Min kone bærer barn. Vi har brug for et sted at være. Kan du hjælpe? Så sagde kromutter: Jeg beklager meget, men alle steder er blevet fyldt. Hvorefter Josef sagde: Hvad skal vi så gøre? Til det svarede kromutter: Vi kan tage stallen på marken mod nord. Til det sagde Josef: Okay, det gør vi så. Josef og Maria drog videre mod stallen. Og i stallen, der fødte Maria sin søn, den første. Hun svøbte ham ømt og lagde ham der, hvor oksen plejede at æde. Ja, de er ikke fine. Samtidig var der hyrder ude på marken. De holdt nattevagt og fik pludselig et himmelsk tegn. Nu var englen igen på himlen at finde. Og der sagde englen til hyrden: Frygt ej, han hyrde. Hvorefter hyrden sagde: Hvad vil du? Til det svarede englen: Der er blevet født en frelser i en stald på marken mod nord. Til det sagde hyrden: Ja, det er sandt. Ja, Hvorefter at englen så sagde og insisterede: du må hen og se frelseren. Hyrden blev lykkelig ved denne besked, og englen trak sig tilbage, og hyrden fløj afsted mod stallen i et meget hurtigt tempo. Og henne ved stallen, ja, der lå Maria med den nyfødte mod hendes bryst, og Josef sad så kært derved. Og hyrden, ja, han nærmede sig nu også, den nyfødte. Og hyrden sagde da til Josef: Ja, det er denne frelser, jeg har hørt en engel brøvle om. Hvorefter Maria sagde: Ja, han er vores frelser. Til det sagde hyrden. Jeg må straks ud og fortælle alle om det. Hvorefter Josef sagde: Det gør du meget. Så drog hyrden ud og fortalte hid, fortalte did. En Guds søn er født på jord. Ja, det kom endda så vidt, at budet kom helt til Østerland, hvor de 3 vise mænd var. De drog fra deres egen ind mod kong Herodes, som havde kaldt dem hid den onde kong Herodes. Han havde slemme udsigter. Men de 3 kom hen til ham, og der sagde kong Herodes: Bring mig det der Jesu barn. Hvortil en af de vise mænd sagde: Hvad vil du gøre med ham? Så sagde kong Herodes: Jeg vil velsigne ham og give ham gaver. Og så drog de 3 vise mænd mod Bethlehem. Men det var jo vise mænd, så de vidste godt, at han var ond, kong Herodes, at Guds barn virkelig var født.
De rejste langt, de rejste fjernt, og med sig bragte de jo grøelse, myrer og ægte guld. Og de fandt stallen, hvor Maria lå med Josef og det lille Jesusbarn. Og de tre kom frem, og der sagde de til dem: Frygt dig, vi vil intet ondt. Vi har gaver med. Se det, sagde Josef. Ja, det var da meget pænt, ja. Hvorefter en af de tre vise mænd sagde: Den unge, der er kommet ros med forresten dræbe frelseren. Til det svarede Maria: Det var da frygteligt. Hvorefter de tre vise mænd sagde: Ja, vi må hellere gemme jer til at ros er død. Og så, som sagt, så gjort, de gemte sig, og først da det sikre rygte lød, at den onde kong Herodes var død, ja, så drog de vejen tilbage, og Jesusbarnet voksede op, og derfor holder vi jul igen i år. Skal vi ikke give de to en hånd, mine damer og herrer? Kom frem med jer, ud af jeres krybbe. Sådan der. Og så, vi siger 3 trin, så bøjer vi. Det er jo alt sådan her. Ja, tak. Sådan der. Det var krybespillet. Det var godt.